Så derude i dag, der er der rewards, fordi det er selvfølgelig blevet torsdag, og det er det en gang om ugen, så derfor så er der selvfølgelig rewards, og vi starter, jeg har claimet rewards, og, fordi jeg lige skulle have nogle af de coins der, så vi har noget vi skal tage os af, og det er vores player picks, står der. Så ja, lad os se, vi har to player picks, hvor der er fire muligheder, og det er altså et fint team of the week. Vi, jeg ved ikke, jeg tror jeg satser på enten Valverde, eller Gomez, eller hvem fanden er der, Zaha, sådan noget, Kimmich måske, ah, ikke Kimmich, men Paulinho også vil jeg også rigtig gerne have, så lad os se, om vi kan få en af de nævnte. Vi starter med den første. Der er i hvert fald ikke nogen af dem. Ikke om vi skal tage den højst rated, eller om vi skal tage ham her. Jeg ved ikke, han virker fint nok, ham er. Jeg tager bare den højst rated. Så ser vi den næste, om vi ikke lige kan få et eller andet lækkert. Kom nu gutter, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Absolut ingenting. Så tager jeg ham her. Abila. Så har vi kun nogle packs tilbage. Det er måske nogle kedelige rewards i dag fra min side af, men sådan er det sgu nogle gange. Det er ikke altid, at der kommer gode ting, men så er det godt, der er nogle bedre rewards også den her uge. Men vi kan jo altid hive noget hjem i pakkerne. Der er Walker i en 7, eller en 25k-pakke. Den blå italiensk centerback. Kom nu, vær nu Chiellini den her gang. Hvad er nu Chiellini? Ja, det er Chiellini. Tak. Endelig. Sidste mand. Der var pakket Bonucci. Det... Og Sané i samme pakke. Og et spillervalg. Simpelthen. Hvem er det? Oxlade-Chamberlain. Ah, ja. Ham tager vi bare. Nå. Chiellini og Sané i samme pakke. Det er fint nok. I en 25k-pakke. Det er faktisk rimelig godt. Så har vi to 55k-pakker. Jeg tænker, vi starter med nummer 1. Venstre tommelfinger. Skal vi se, om den virker igen. Det var sidste pakke nemlig også med. Der er ikke Walker, der er Bort. Lignede det? Jo, England. Højre, bak. Det er ikke Kyle Walker. Det er Trippier igen. Han var også i sidste pakke, så det er... Ja. Det er også mega noget. Se, der er ikke noget i dubletter eller noget, vel? Okay, der er en anker, en skygge, en drivkraft, en jæger. Okay. Hørne. Jo, Semedo han er simpelthen... Fair nok. Så er der også lidt 30k der. Så tager vi en nosepack. Skal vi se om det virker. Det håber vi, altså. Det er faktisk fint nok, det er rewards. Der er ikke Walker, der er board igen. Lad os se. Argentina angriber Icardi. Næh, Higuain. Fuck, Travis. Okay, lad os se om vi kan få en af de OP spillere igen. Bare fordi. Higuain. Nej, der er ikke noget. Måske en dublet. Der er en dublet. Nej, Stark. Det er også lækkert. Ja. Der er... Ja, det var en fin pack-åbning, det her. Det var ikke nogen store coins. Altså, der var noget Sané, noget Bun... Eller Chiellini, Semedo. Ellers ikke rigtig noget lort til player pick, så... Ja. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Det var alt for den her pack-åbning. Der kommer mange flere videoer. Fremtiden. Vi ses.